Hej og velkommen til 3D-eksperten. I dag der skal vi kigge på den nye Bambolab A1 Mini. Det er en farveskiftprinter, ligesom man kender det fra de andre Bambolabs. Den er bare lidt mindre, og så er den ikke pakket ind i den her kasse, som de andre Bambolabs er. Derved holder du også prisen nede. Det er en utrolig billig printer. Hvis du gerne vil i gang med det her farveskift, så er det her en god mulighed for at komme i gang. Den har en byggeplade på 180 x 180 x 180, så det er ikke verdens største printer. Men derudover så er den nem, og den er hurtig, og den larmer heller ikke lige så meget. Du har mulighed for at køre alle slags spoler. Den er ligeglad med, om det er pap eller plastik, eller hvad det er, fordi den bruger inderhullet, hvor at den traditionelle Bambolab bruger det yderste. Så du kan køre langt flere forskellige spoler på den her. Den er utrolig nem at komme i gang med. Der er lige lidt samle, men udover det, så er den utrolig nem. Den kan køre med 4 spoler, så du kan skifte farve mellem alle 4 spoler og lave farveprint. Det var sådan set lidt om A1'en. I kan gå ind på hjemmesiden inde på 3deksperten.dk og prøve at kigge på de forskellige Bambolabs, om det skal være en A1 eller nogle af de andre, så har vi alle sammen derinde. God dag. Hej.